Så er det blevet jul ved Karen Marie Klip, og jeg vil gerne vise jer dette smukke, flotte vintage Christmas tree. Der er vi blevet inspireret af de her fine, gamle glansbilleder. Og så fik Karen Marie lyst til at prøve at kvilde et smukt juletræ. Og jeg vil gerne lige vise, hvordan man starter ud. Vi har nemlig brugt en lang kam og 5 mm grønne strimler. Så sætter man den ind her under 2 tænder og op og fange en. Og igen under 2 tænder og op og fange en. Og det er for at kunne lave de her fine grene og stammen. Og jeg starter ud med at lave den lille stamme, den der. Og der skal vi nemlig bruge 19 buer. Så kan man lige tælle bagpå, hvis man er i tvivl. 1, 2, 3, 4, 19. Der var lige en for mange. Så det passer med, at I når ud til 10. Tand nummer 10. Lukker den op. Lige lægge en finger på, så den lige får sat sig fint fast. Og så klipper vi den lille spids. Den overskydende dims klipper vi af, og så kommer der lidt len på her, og vi lukker den sammen. Så på den anden side, der tager vi igen en grøn strimmel og limer på. Så er det, at det er godt lige at klemme den lidt, så den bliver for bred. Nu er det vores stamme, det her. Så lige klem den spids op i toppen. Jeg plejer gerne at stige fra midten, og så herudaf, hvor den gerne klemmes. Så har vi selve midterstammen. Så skal vi have sidegrene. Og det er sådan en, jeg kan prøve at se den her, den der vil jeg lige vise jer. Der laver I igen på kammen den samme figur. Så er det en vigtig ting nu. Nu kan I se, nu vender de alle sammen nedad. Men vi vil gerne have dem til at vende modsat. Så det vil sige, vi vender dem opad. Det her, det er spidsen af juletræet. Det er den her. Og resten skal så vippes nedad. Så der kører man lige med en finger på hver side. Og så lige en negl på. Så ser den sådan her ud. Dem skal man lave 2 af. Og nu vil jeg lige vise jer, hvordan vi starter ud med at nåle den op. Og så tager vi stammen og nåler på først.
lige sidestammen på. Og den skal selvfølgelig stikke lidt op over, så vi får en flot top på juletræet. Det var starten. Så skal der selvfølgelig også en på den anden side. Og husk, når I laver sidegrene, når I laver alle grenene herude, de skal laves på samme måde, hvor I lige vipper spidserne den modsatte vej. Så får I sådan en her, og så kan I klippe. Nogle gange skal I bruge 3, nogle gange skal I bruge 4 tænder, nogle gange 5. Så klipper I den bare af. Så er det lavet miniatyre julepynt på dem. Og der har vi faktisk både vist nogle klassiske røde, hvide farver, skandinaviske farver. Man kan også lave den sådan lidt mere international, med lidt pastelfarver og lidt engle, og der er engle på begge. Det er jo det her klippeark, vi har brugt, eller glansbilledark. Og hvis man når man køber sættet til juletræerne, så er det hele med i. Så er der også engle med i, og der er strimler til julepynten og stjerne og det hele. Så nu vil jeg prøve at vise jer den lille trompet, så I lige får set lidt miniatyrkvilling. Når man skal lave trompeten, skal man bruge den lille blå skabelon, så den klipper vi ud, så vi har noget at tegne efter. Så bruger vi en guldstrimmel, guldtrompeter. Lægger den på, så streger man op med en blyant. Så starter vi med den brede ende. Så sætter vi super fine pen helt ind i helt ud i spidsen der, i den brede ende, og så ruller. Så får den lige en lille klat lim til sidst. Der har vi trompeten. Man kan selv lige sætte sådan en lille ekstra hank på, men det er også alt sammen vist i hæftet. Selve juletræet, det er en niveau, eller i sværhedsgrad, så er den faktisk ikke særlig svær. Den er på en niveau 2-3 stykker. Selve julepynten, der har vi sat det helt op på en 6'er, fordi det er småting. Så det er både noget for begyndere og for øvede kvinder. Her kan I se det store juletræ. Med små flagranker og det hele. Og her er også et stort juletræ. Rigtig god fornøjelse!